Hej YouTube, det her er min DK Pingeguide. Nu skal jeg vise jer, hvordan man tjener pinge i RS. Først her skal du hæve sådan nogle fiskedier og en hallo kanon. Så løber du opad her op. Nu skal jeg se, hvad byen den hedder. Kom nu. Den hedder Edgeville OK. Så hopper vi over her og løber over der. OMG, jeg bliver angrebet. Og så sætter du din kanon op. OMG noob. Så sætter vi min kanon op. Og så dræber den dragerne. OMG. Hvad sker der her? Se her, OMG. Hvad er nu det? Se nu der. OMG. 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 Løb. Så løber man. Og så OMG, der er en til. Så løber vi tilbage. OMG, det er den igen. Jeg kan ikke løbe mere. OMG. Please hjælp mig YouTube. Jeg kan ikke komme videre. Wow. Den angriber mig rigtig højt. Jeg tror, den er væk. Sådan der. Så sætter vi kanon op igen. Kom så OMG. Hvad er nu det? Er det den igen? Nej. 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 OMG. Nej.